Hej og velkommen til. I dag der er der simpelthen kommet et eller andet nyt noget ind i gamet, der hedder Storm the Agency. Og der får man nogle challenges, kan jeg se. Jeg går ud fra Kingsman, tænkte den er kommet tilbage på grund af det der. Så man kan få XP, et rap, en pickaxe og en glider ved at klare de her challenges. Okay. Og... yes. Når det er til Maya, der får man åbenbart en masse styles til... sådan, til alle... Ja, okay. Så der har man fået alle dem der. Skide godt. Og jeg har fået... jeg har fået en gift her fra sejleren. Mange tak. Hvad har han givet mig? Han har givet mig en loading screen! Ej! Mange tak. Hvad... er det sådan noget, med, man kan... Nå, så kan man... Ah, okay. Skal han lige have den til fronten lige tilbage der. Hvorfor er han så sej? Jeg kan kun vælge nogen her. Nå, han får en blå en. Hvad så, Archie? Så får du lige den der igen. Bytte købmand. Reward. Den kommer jeg nok aldrig nogensinde til at bruge, for det er sådan en kæmpe glider. Men altså... Hvad så med det? Man kunne få noget andet også. Det kan man ikke se, eller hvad? Nå. Jeg skal lande ved agency. Det er nemt. Jeg skal overleve Storm Circles. Det er også nemt. Open faction locked chest at different spot bases. Det vil være de der kister der, der er sådan omkring. Det burde ikke være så svært. Swim over hatches, er det egentlig sigt. Nå, det er de der nede i vandet. Så skal man bare svømme over dem alle sammen, eller hvad? Og så skal man have... bare nok et henchman i different safe houses. Og det er også de der bases. Jeg tror, det er det samme. Næh, vent lidt. Nej, dem der, det er spy bases. Så safe houses, det er dem der er pleasant, og der er en der, og... ja, okay. På den måde, okay. Steel Shadow og Shadow Seal, det er vel pickaxen og rabble. Ja, det må vi vel kigge nærmere på, når vi engang lige får monlocket. Jeg tænker, jeg skal have noget andet skin på i dag. Jeg ved ikke lige, hvad passer godt til det her. Det må jeg lige finde ud af. Jeg ved ikke engang, at det er så galt. Over hatches at agency. Jeg tror, det er dem her, der er hatches, næsten. Ja. Men jeg ved det ikke helt. Og dem er der vel fem af. Men er det også en dem her, eller? Ja, der skal du svømme om alle sammen. Og han får den shotgun der, den bitch. Han får den shotgun. Jeg klarede den første, ja. Den var nem. Ja, landet. Ja, den var... Jeg tror lige, den går. Ja. Det var det der også, jeg ramte det. Ej, det... jeg troede, jeg bytte rundt på en båd, men det fik jeg så ikke gjort over. Nå, ej, det var heldigt. Ej, det er god start. Og han døde til en hint med ham der, eller nej. Okay. Skide godt. Wait, plejer det at være en zone allerede nu? Nej, det gør der ikke, vel? Hvad er det her for en zone? Den fylder hele mappet. Ja, så lige noget rig derude. Hvad er det for noget? Det er de nye zoner. De har lavet dem sådan, at de kan spawne ud i vandet nu. Så du kan få zoner flere forskellige steder på mappet. Jeg tror, jeg ved, hvor der er en der. Åh, der kommer nogen nu. Fuck. Jeg skal lige have den her keys først. Okay, så, hvad fanden? Question mark. Så er han bare ude i zonen. Fedt. okay. Jamen... det er bare, hvad jeg siger, det der, det er lidt irriterende. Fordi at nu kan jeg ikke disguise, for den er ude i zonen. Skammet? Men... nu er jeg jo fucked. Jeg kan jo ikke åbne dem der med. Nej, jeg mener, der er ikke... hvad er det for en ny zone? Get scammed. Kan jeg ikke tage en shadow henchman med heroppe? Nej, de er døde jo. Nej, der er nogen hernede. Men jeg tror, han dør, hvis han rører zonen. Men kan du holde til det? Døde han? Ja. Nå, så du får den nok ikke her, kan man sige. Jamen, så skal vi et andet sted hen. Det kan vi ikke nå i det her game. Okay. Det er det, du heldig, hvis de er nakke alle sammen. Ej! Nu tror jeg, at vi er blevet skamet. Der er stadig en keys eller noget, bruh. Jamen, det er fordi, dem skal... skal jo ikke føde sig. Nå, du kan bare tage den. Men der er nogen. Nej, det var dig. Nej, mig. Godt. Er det den her, vi skal svømme over? Det går jeg stærkt ud fra. Det sker jo ikke ret meget, kan man sige. Nej, det vil jeg ikke sige. Ja, det virker jo ikke rigtigt, kan man sige.
Jamen, det kan være, det er en af dem, som ikke updater. Hvor man gør det, og så virker det først, når man har gjort det. Du. Jo, der er man ikke må hoppe over, hvor man bare skal svømme. Og der ramte fik jeg en. Der fik jeg også en. Nej, nice. Det er sikkert en rækkefølge. Hvor er det fedt. Så skal man tage den der, og så skal man... Og så skal vi lige ud i zonen og tage en masse damage. Der er en... Vil jeg gerne sige, spiller, at jeg har ret meget lige nu, og svømmer ret meget over dem her. Jeg fik den der, den fik jeg ikke før. Og der er en mere. Der, jamen tak. Jeg brugte heller ikke 20 minutter på at få den der. Åh, sådan det er skide godt. Kæmpe nice. Jeg bygger lige op på en sig. Åh, meget tækker solen nu. Åh, shit. Vi er døde, ikke? Jo, det tror jeg fandme meget, vi er. Se, den er ikke gennemtænkt. Og jeg ved ikke engang min challenge. Altså, hvis de har talt i første omgang, så jeg skulle tage ud i zonen, så havde vi overlevet jo. Det var det, vi gik ud fra. Ja, men det er jo, de er jo godt, de... Så er jeg nødt til at komme herned. Der kan jeg ikke. Åh, nej. For der kommer han jo ud nu. Du skal være med. Kan du lade være, din bitch? Se min kiste, min kiste. Giv mig kisten. Jeg får kisten. Oh my god. Jeg fik kisten. Han er helt dernede. Ja, han kom langt væk. Det er helt god til at flyve. Jeg er faktisk overhovedet ikke så god til at flyve. Det er... Nej! Der er ikke meget plads at flyve på her, kan man sige. Men... Ja, okay. Den har ikke meget liv tilbage. Det... Det er også, at man er nået til ud her. Ja, ingen idé. Ja, jeg har dræbt en. Jeg har også en nakket en. Runder en nævesniper. Den ramte jeg ikke. Ej, du er heldig. Åh, den der. Fodboldskinner. Fordi så var lille den næste zone. Jeg ved ikke om det er normalt. Nej, det går den nys. Den føles bare lille, når alle er lavet om i de der zone. Ja, true. Ja, det er SMG. Han er. En AK er fint. Han har 130. Nice. Han fik lige ved hele en del. Der er nok et hold derude. Det er bygget lidt op den her gang. Er du bare stolt? Hvad satan? Ja. Det er ikke en kønne launch. No. Hvad skal der, hvis jeg skyder den, så er det plusset damage? Det skal vi ikke teste nu, Bimsen. Vi skal have den her med i fight. Okay. Man svømmer meget, meget langsomt, kan jeg fortælle dig. Men altså... Hør det en gå. Jeg tror bare, de... Hvis der er nogen her, så er de nok bare helt stille. Der er en herinde. Jeg synes nok, jeg er nok. Han er skaldet. Åh, der er to. Okay, så de sidder begge to der samme cone. Hvad fanden laver de? Wait, what? Det er det, jeg mener med. Jeg synes, jeg hørte en. What the fuck? Og de er bare... What? Jeg mangler fisk! Nej, hvad? Og man havde 6 slurfish. Og de havde 9 slurf. Og 9 slurfisk og 10 flubbers. 8 flubbers. What the fuck? What the fuck? Nej, hvad? Jeg fiskede hele gamet. Altså, der er med, jeg synes... Ja, jeg tror, jeg tager en masse med. Ja, jeg tager til 6 floppers i stedet for mine mini-subactions. Ja, fuck. Ej, okay, de gik bare efter heal-off. Ja, det værste er, at de havde stadigvæk våben. De havde bare en AR og en shotgun, og så havde de en fuld... Nå, det er fordi den der, det der location domination ting der skal man jo heal her. Så de bare taget en masse fisk med, og så håb på solen. Nå, så de ventede til... Ej, du heldig. Så de ventede til stormen kom, så de kunne tage damage, men det har været inde i stormen hele tiden hernede. Ah, det er jo heldig. Okay, det er det dumt. Fuck, de fisk. Det er derfor, de har stået medkits. Ej. Oh my god. Ej, de er fisket meget. Ej, de må være sure. Ja. Yeah. Damn. Fort. Okay, det er... Great Wall og... China. Fortnite. Nå, også det. Men der er nogle launcher. Oh, lige hernede. Oh. Er der så også en over i busken, laver jeg ret sikker på. Okay, så det er det solo spiller alle sammen? Jeg har lavet et eller andet her. Hvad Jamen, det er lidt spændende. Lige min base er noget. Ja, det kan jeg godt. Jeg synes, min er lidt mere fancy. Jeg tror ikke, han kan lide os. Er det ikke ham Sky ned fra Grotto? Jo, det er det. Hvor de andre er close nu. Han er død. Så er det godt, jeg har masser af slurfish. Hvor var det, vi mødte ham, Skyen, der? Nå, det er ham! Det var under for Grotto.
Ej, jeg prøver lige at lade noget skov for ham. Han er okay. Han er ikke helt lort. Ej, han er ikke helt lort. Han er ting. Oh, han er ikke meget liv. Han død. Åh, her. Skal jeg lige have nogle flop? Værsgo. Der får du lige nogle flop. Værsgo. Ham den første der, han startede lige med at pumpe mig mega hårdt, og så spiste jeg bare lige tre flopper, så, eller tre sløffe, så er jeg fuld igen. Ej, ja. Ej, vi ødelægte deres dag, de der to, der sad dernede. Ja. Apropos lange queues, vi skulle spille Go i går, ikke? Og så serverne, de fuckede sådan fuldstændig op, så der var sådan 15 minutter på altså kort tid på en map. Og vi sad sådan en halv time for at finde en server, og så finder vi et game, og så kommer vi foran til cirka 9-0, og så er en eller anden fra det andet hold, der sådan... han påstår, at vi hacker, og så siger han, skal vi spille hack mod hack, og så går han bare ud, og så kommer han ind igen, og så one-shotter han alt og alle igennem smokes med en scout, no scopes, han rammer alt, og så tabte vi. Ja, og så tabte vi. Det er jo fedt at sidde og spille en halv time i sit liv. Ja, nemlig, det er det, det er mega fedt. Og nu er klokken 2:30 og 2:30 om natten, men så det var endnu mere så selv. Kan man jo så spørge, hvorfor hacket, hvor var jeres hack? Ja, yeah. Det var jo hack mod hack. Jamen det... Det var hack mod hack. Idioter, eller? Jamen jeg gider sgu da ikke miste min account. Jeg har da skinnet sig alt muligt. Bimse der... ja, hvad fanden skal jeg? Der er aldrig skinnet noget siden. Nå. Jeg tjekker altså lige, så står der på Bimses navn. Der står der sådan bandet ting i hans... Der er nogen, der er inde på hans profil og ændrer hans billede og navn. Og jeg ved ikke, hvad fanden. Nå, men Steam var blevet hacket. Det eneste, de gjorde, det var, at de havde... De havde ikke gjort noget ved den. De har bare ændret navnet til bandet / trade-bandet. Og ændret mit billede til bandet. Og så stod der i sådan en beskrivelse, at jeg skulle sende alle mine skins til en ven inden for 12 timer. Og så skete der ligesom ikke mere end det. Og så gjorde jeg ikke noget, og så skete der ikke noget. Der er en eller anden, der kender din kode. Jamen, jeg har ændret den. Nå, okay. Og så tænkte jeg bare, hvorfor fanden sætter du mig ikke bare selv? Det er først, at jeg bruge sin telefon. Han var i dag efter mig. Det har jeg ikke set. Der er lige for... Jeg hører lidt for meget efter Bimses historie. Ja. Ej, det er jo heldigt. Det var ikke en bot, jeg døde til den her gang. Det er fint. Det er jo progress. Oh, ja, det er det. Løgn, jeg rammer ikke skibet. Det er løgn. Det er løgn. Jeg rammer ikke skibet. Det er ikke så meget den spiller, jeg har problemer med. Nej, jeg nåede ikke for kisten, hvor den lander lander bag mig og begynder der. Syv satan der med de kinesiske navne der. Oh my god. Der var midt i åben den, og så bliver skudt i røven af en eller anden. Jeg kan ikke gøre noget, jo. Et eller andet, som kun har klaret, som jeg lige kan klare imens. Jo, der. Den har jeg heller ikke klaret. Nå, men så gør vi bare det. I kan sidde og svømme i agency. Det mangler både Bims og dig. Nå ja, det kan også stå, du mangler det. Jeg vil vinde med det her grotte par. Nej, vent. Kønner den. Ja, du. Og kønne. Jeg åbner den. That's the spirit. Hvem er det, der skyder på mig i bitches? Stop. Du får en pistol, Bims. Det kan være lige meget, ja. Det gør det ikke. Jeg føler ikke, man får så mange pistoler i dem der kister med. Har de ændret det? Det er sådan selve sådan... hanken. Der var den åbne låsen. Hvad fanden man kalder det? Ja, det er mega. Nej, okay. Vi vender det game her. Jeg vil vende med det her Grotto Rebook her. Ja, men jeg skal lige... Det er et mål i mit liv nu. Prøv lige at se, om du kan åbne en anden wall med det. Det kan man ikke. Men jeg kan godt prøve. The struggles is real. Kan du se, hvad jeg mener med det der med, at det ikke virker? Hvis ham der, at du gør det. Din svin. Jeg synes, du er en svin. Renegade waiter. Ah, ham skal jeg lige nok. Jeg har nakket en renegade. Gider den at dø, tak. Kom bare sådan en drumgun. Han er bare inde i min box, du. Han er intet HP. Jeg har skrevet den af på min liste, og nok en Renegade Raider med Grotto-kortet i agency. Der er dit fucking Grotto-kort. Bims er ramt lige for 25 skold med Grotto-keycardet, så kan du også lige krydse den af. Åh, oh, ja tak! Fucking keycard. Og 48 skold også. Headshotet ind med keycard! What? Så gå ud og svøm, og så byg en borg rundt om det der lem, altså bare svøm på mig tilbage. Skal jeg kraftigt med at bygge en borg om lemmet? Bygge et borg om mit lem? Er du sikker på, at den ikke er den, der talt? Den er talt, den det der. Tror jeg. Jeg er ikke sikker. Åh, Craig ind med keycard. Hold da kæft. Åh!
Glem til at dør med det keycard der. Det er ikke svært. Jeg skal åbne en kiste endnu. Dem skal bare laser med keycardet. Og det er faktisk en sej challenge. Du drikker skold i vandet med keycardet. Det keycard, det kommer altså ud for lidt af vejr. Det gør det altså. Dem ser på vej ind. Nej, du har allerede været en bus med keycard. Nå, man. På 14 fall damage. Hvorfor kan du se sådan noget? Fjern, det er stadig. Men jeg vil gerne have ham der, dem der er smats. Godt ud. Det går du har keycardet, Bimse, med en. Åh, helt op, hallo. I skal have hans mat. Færdig hans mat. Eller gør det. Han er dinget. Dobbelt ding. Han er absolut dinget. Det kan man selvfølgelig også gøre, det der. Og det kan man bare. Ja da! Du hugger lige at spille fit nu. Det var all my det der. Dreng, det var mig, der gjorde det. Nej. Hvem så vinder med keycardet? Åh, ja tak, det glemte jeg. Oh my god. Det samme problem, jeg havde i mit game. Lame. Miii. Åh, det er en lærer, så er det mit dumme kiste. Og jeg døde ikke. Jeg fik en pickaxe. Oh my god, hvad er det, de her henchmen kører med? Nok. Jeg blev skudt nok af en henchman, jeg kunne have ikke noget at bygge. Ej, jeg spiller. Og jeg spiller? Nå, okay, så var det ikke. Okay. Så føles det lidt bedre. Hej, der er altid en henchman, der er også skudt på mig. Tak. Kom her. Kom. Hvis jeg nu står... Hvis jeg nu står her, det er sådan noget helvede. Åh, den der. Jeg talte. Okay, den burde komme på et eller andet tidspunkt, kan man sige. Så. Der har været nogen herinde, så jeg ved ikke, om der er flere. Var det en hestmand, der heavy sniped efter os? Ja, jeg tror det muligvis. Der er en verden. Og han var ikke ret langt fra at ramme? Nej. What? Henchmans. Der er stadig en derude. Ej, de er lort, de her jo. Okay. Nå. Kan vi nakke ham en helikopter? Ja, vi kommer på Raymer ham alle sammen. Go. Han er navigi, han ramte 50 fod. Hallo. Det var ikke en jeg tror ikke det er en bot det der. Det var et meget specielt navn. Jeg tror lige jeg konfiskerer den. Her VG her. Ikke skyde på den jo. Nej, vi kan rame den. Kan vi det? Okay. Rame den. Kom tilbage, mate. Kom. Åh, jeg fik lige den sidste storm cirkel der. Du scored incoming. Det mister jeg meget liv af det her. Jeg dør lige om lidt. Det gør han også. Men gæt hvem der også mister meget liv. Det gør han også. Og der kommer endnu en! Oi. Forstærkninger. Øj, han er en der skyder. Det er til. Ja. Wait, der. Oh. Ja, oh, det var rigtig lige regel det. Angreb! Jeg griefer dig, Saki, men... Angreb! Øj, den springer! Wait, der er helt hold på mig. Wait, jeg nokkede en her. Wait, der var mere end... Jeg troede bare, der var en, så lige pludselig var der tre. Ah, der var mange. Ja, det var der. Tror vi reboot, eller? Det kunne være meget lækkert, tænker jeg. Jeg tænker, jeg gør den med den her gang. Okay. Så du tror bare, det er service? Hey. Ja, det er... Wow. Jeg prøver ikke at se, jeg var færdig. Wow. Vent. Kan du stoppe dig? Not today, my friend. No. Ja, jeg havde ikke lyst. Nej, det er træls. 303 smidt væk. Oh my god. Det skal relight os. Ja, der vil jeg så bare lige skifte min sniper ud. Nej, okay. Fedest. Der var lige fake hitmarker. Tror jeg. Så. Det er uheldigt. Jeg må jump op. Okay. Kom op med dig. De mærkede også lige ind i stormen. What? Okay. Vidste du har nok en, Saki? Ja. Ja, okay. For jeg vidste ikke, jeg havde nok en. Jeg klarer mig. Jeg mangler. Jeg ved ikke, hvad mangler er. Eller det her, jeg skal nok. Ja, all risk din ven. Åh, det er 303, du. Det tæller det, hvis jeg gør det her. Ej, jeg skal ind. Okay. Vi går lige ind, så. Hej. Der må være en lige her. Andet under, okay. Du skal lade... Åh. Okay. Hej.
Åh, den der. Han bliver skudt på i jo. Er der andre? Han er nok den ene. Ham er lame. Jeg tror måske hans mate er der. Men ham der er Star Wars skinner er tydeligt. Okay. Og den anden kom så lige hovedet på mig. Han ryster mig. Så kan jeg ikke... Åh. Nej, jeg kunne lige pludselig komme ind ad døren. Men der er sådan en speciel kiste i nord, du kan tage. Nu tager jeg en normal kiste her. Ej, det er jo helt... Det er anden gang i dag, Sakke, det er det, jeg synes jeg. Ja, de har lavet den timing om, det svæver jeg på. Ej, det er jo helt lidt. Ja, der sidder så også en derop. Det er også lidt uheldigt. Jeg kunne sjække. Nej, men prøv måske at harpune mig derop. Han kunne se mig igennem døren, somehow. Han død! Han død, en henchman! Nej, han død, Midas! Dominated! Hvad sker der? En Midas redder den anden Midas. Nemt. Ja, det er skide godt. Okay. Jeg fik ramme ham der. Åh, det er Midas. Det er... Nej. Midas, vi er venner. Nej, det er vi ikke. Ja, problemet er, at jeg kunne ikke lige... Han står Riz. Oh my god. Ja, yeah, det er jo ikke lige min dag i dag, i hvert fald. Nej. Så er nogen, der kastet en proximity mine ind i midten. Og den... Ej, dårlig game øjeblik. Det er det altså. Det er lidt anden gang, at jeg kommer ud sådan en der, og så kommer jeg bare ud til en dårlig overraskelse. Ej, agency, det er skuffet lige nu. Ja, det er det. Hold da kæft. Jeg fik simpelthen klaret alle mine challenges, og jeg fik den her glider her, og jeg fik en... Et rap med noget shadow, tænker jeg på. Shadow seal. Ja. Yeah. Jeg tror, det her er noget deres erstatning for overtime challenges. De kommer vist ikke, hvilket er lidt ærgerligt, for det kan jeg faktisk godt lide. Jeg kan godt lide de der styles, man får det skin. Det havde jeg lidt håbet på. Men det er der ikke. Så jeg får nok heller ikke den gyldne banan, for det er snart en ny sæson. Det er lidt ærgerligt, men så fed var den heller ikke. Jeg håber dog, jeg kan få Sky i guld, og den så tæller videre næste sæson. Det kunne være lækkert, for himmelen gerne have i guld. Ja. Yeah. Nå. Tak fordi I ser med på den her video. Hvis du kunne lide den, smid den like og abonner på kanalen. Det er så kæmpe stor pris på. Indtil næste gang, kan I bare have det rigtig, rigtig, rigtig godt. Hej hej.